Ah non, on est plus vite. Oui, oui. Ah, c'est une vite. Oh, bah, les gars, ouais. Ja, der er jo unger. Der er mange dyr unger, så der er sådan et godt ting. Hvad går om? Jeg er bange for den der tøj. Den spiser mig. Det er dejligt varmt. Kan du lige få et billede af det, hva', Lasse? Thank you.
Han skal bare sætte sig i respekt over for den lille. Han skal ikke tro, den bestemmer over ham i hvert fald. Du er bare lige så stille, så gider vi. Det er en lille lemon. Hvad er der givet en lemon? Den der vil jeg have.
Det er